Nej. Det var ikke hurtigt nok. Jamen, kun højt op. Velkommen tilbage til kanalen. Det er Tobias her i gang med noget mere Anchor Food. Ja, og det vil være nogle dage siden vi sidst spillede det. Men jeg kan så sige, jeg prøver lige at sige det en gang til, jeg kan ikke tale det åbenbart. Det er som sagt, i den sidste video nåede vi faktisk Eastbrook Apartments. Jeg har faktisk spillet lidt videre, jeg ved godt, jeg har snydt lidt, men igen, I skal da ikke snyde på den omgang her, så det vil sige, vi skal selvfølgelig have stage 2. Og replay den for eksempel her, den har jeg klaret på 1 minut og 6 sekunder, skal prøve at se, om vi gør det bedre. Det tror jeg nok, vi skal. Jeg skal prøve at se, hvordan den startede her. Mamma, det er da rigtigt, det er da den med... Au. Jeg havde ikke glemt, det var det med granaterne. Der er simpelthen granater med her i, og de kaster bare granater efter en. Så lad os bare lige prøve at se, om vi godt kan... Ned med dig. Den er her, hvis vi kan se dem, ikke? Okay, så skal vi prøve at se her. Mamma. Høj. Den er. Hvem er der? Hold da magne, mand. Slap lige af. Det var vildt, det der. Jeg helt glemt, det var så intens, den her bane her. Det var sådan, jeg skal have. Jeg egentlig glemt noget. Kom her. Hvor er nogen henne? Det var der faktisk. Ad. Så det er faktisk ikke helt undersøgt. Okay, jeg tror, vi klarede det meste af strukturen her. Okay, vi skal videre. Og vi kan høre beatet der stadig. Meget godt. Ja, godt så. Det skal prøve at se. Knak, knak. Den der. Ned med dig. En granat! Ej, det er med skjolden her. Læg der! Den er. Level clear. Jeg blev faktisk dårligere, men jeg fik da trods alle goonsene, så der er en cool nok. Jamen, vi tager bare, vi går lige tilbage på mappet her. Eastbrook Apartment, det er så nummer 3, vi skal i gang med. Han har brugt hele 2 minutter og nogle 40 sekunder på, det er rigtigt, ja. Yikes, det er rigtigt, de kaster med granater. Og nu man vil kunne få en, den der går lidt hurtigere, får man lige sådan en energidrik. Læg dig. Og så er der en herovre. Ja. Læg dig. Og sådan noget, skal man gøre sådan her. Læg dig. Læg dig, mand. Goddammit. De sprænger sig selv i luften. Fantastisk. Hvad her? Der var der en der. Kommer der en der også. Den er shotgun all the way. Prøv at se her. Next. Den er. Der er nogen, der gemmer sig nogen herinde. De kan med kanaler. Der døde der med dig. Og se. Ben skulle under armen. Han døde også. Mamma. Lækser. Hold da magne, mand. Hvor er der mange. Penge. Wow. Au.
Det går bare så halvundt. Skal lige prøve at vende her. Prøv at se, om jeg kan have lidt rundt. Hallo! Ja. Læg dig. Au! Det går faktisk halvundt alligevel. Jeg ved ikke, om der er nogen herinde også. Hvor er det bare der? Jeg sparer en sig selv luften. Fedt. Skal vi se om... Klarer den? Jeg ved ikke, 2.48 jeg klarer den på. Han er endnu bedre den her gang. Okay, jeg mangler 2 goons. Nå ja, fair nok. Sådan er det. Vi hopper da bare videre til næste bane. Og næste bane her, det er Septic Pools. det var en trade. Wow. Og det er nu, jeg kan hoppe ind her. Wah! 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 Okay. Det var der ikke. Jeg ser, om der er flere. Er flere her? Nej. Og der er en der. Åh, man skal passe på ikke at hoppe den der. Det er ret giftigt, det vand der. Jeg bummer. Han går da helt amok med de der granater der. Nej, jeg fik dig med os. Nej, det er ikke rigtigt. Oh my god. Ej, der er ned med dig. Hvad sker der lige fremme der? Hvad se, han snupper rundt. Okay, fair nok, Tobias. Videre. Wow! Oh my god. Det vil jeg nok sige. Jeg smadrer der. Oh shit. Nej! Og vi prøver igen. Wow. Går bare mok med det der. Wow. Jo. Ej, det er godt lidt hurtigere, det her. Hvad så? Jeg har lige huske det. Ej, det er lige, der kommer slanger det rigtigt. Rigtigt. Og så er vi igennem. Uha, det holder hårdt, det der. Du. Det var Septic Pools 1'eren, så tager vi den der 2'eren. Hold op, 4 minutter og 25 sekunder. Det er lige ret lang tid, jeg har brugt på den der. Åh, er det rigtigt, de er spadet inden, eller ikke det? Væk der. Dumme slange, mand. Stanger, det er der faktisk. Læg dig. Åh ja. Åh, der er ned. Jeg tror, døren er åben derovre. Hvad? Wow. Hvor mange slanger der? Læg dig. Læg dig. Mange slanger. Wow. Læg dig, slange. Der er ingen våben nu. Ingen våben. Kom for. Ah, den her fik vi våben. Det er noget, de er sendt. Mange slanger. Au!
Ik. Læg dig. Læg dig. Læg dig. Læg dig. Ja. Altså. Prøv at være med at gå på dem til at gå amok. Inden da. Prøv at se her. Altså, jeg ved ikke, at kabummer der er her. Slange der. Jeg havde holdt hårdt, klarede den bedre. Jeg tror bare, den klarede den bedre. Det gør jeg også. Hold op. 2 minutter og 54 sekunder. Det er meget bedre, end det var sidst i hvert fald. Sådan der. Så vi klarede level 3 af Sectic Pools. Og skal vi lige tilbage igen. Sådan der. Så er vi faktisk nået til noget, der hedder Nakatomi Tower. Og ja, og det er jeg slet ikke spillet, så det vil sige, det bliver første gang, han vil prøve det. Så lad da bare komme i gang. Og Nakatomi Tower, jamen... Okay. Godt så. Videre, Tobias. Min tossede mand. Jeg vil lige sige dreng. Det, måske min kone synes, jeg var en dreng, men okay. Noget hernede? Var der ikke. Er der måske noget hernede? Jeg har været gang i musikken hernede. Okay. Swag. Whoa. What the hell? Wow! Han springer i luften, mand. Hvad sker der? Vi tager den her side her. Wow! Vi tror, vi tager... Jeg skal prøve at tage den her vej i stedet. Wow! Er der flere? Var der ikke? Det var der faktisk alligevel. Han gjorde faktisk ondt ham der. Han gjorde faktisk ondt ham der. Hvad siger jeg? Nej, der er udgangen. Vi skal igennem det der. Måske var det meningen, at jeg skulle have det der. Au! Hans hoved springer faktisk i luften. Er der flere, der gemmer sig der? Det var der. Er der flere, der gemmer sig? Åh, vi skal ned og drikke, tror jeg. Hvad er den der? Hvad fedt det der. Banke, banke på. Ah, han gemte sig den, hva? Smask. Der. Åh, det er vildt, det der, mand. Wow. Ej, mand, hvor gemmer han sig hen? What? Okay, lad os se her. Dammit.
Okay. Vi skal være hurtige. Ej, det var ikke hurtigt nok. Okay. Det er det, man bare skulle. Hvad der? Er vi der? Ja, sådan. Jamen, jeg håber, I stadig knyder anker på det lige så meget, som jeg gør i hvert fald. Nu i hvert fald, som sagt, nu Nakatomi Tower, det er to, men den tror jeg faktisk ikke, vi tager den her video. Den tager vi næste video af Anchorfoot. Så igen, hvis I kan lide det her, så helt klart give et stort fedt like derudaf. Det vil hjælpe lidt på algoritmen, det vil hjælpe lidt på, at jeg bliver set, det vil hjælpe lidt på, ja, man ved. Er der nogen andre, der får nogle samme idéer og synes, at Anchorfoot skal spilles? Jeg kan lige prøve at se, det eneste, jeg har, det var, der blev snakket om, hvad det er for noget, jeg har egentlig af tingene. Altså, som sagt, jeg mangler stadig ikke Holy Sandals, der earn 50 medals. Okay, jeg har kun 14. For at få Corridor Blasters, det er Charger Powerful Long Distance Kick. Okay. Så står der, at jeg skal B3 levels under 45 seconds. Det har jeg ikke gjort nu. Det er så også beat levels under 45 seconds stadig, for at kunne få Power Hooves. Men jeg fik, som sagt, der fik det den der, og den der, og den der, og ja, Chrono Kick. 50 headshots, kill an enemy by kicking a grenade, okay. Det er også en mulighed jo. Beat 9 levels under 45 seconds, ja, sindssygt. Så det vil sige, jeg har stadig en del ting, jeg skal her med de her sko her, for at få unlock dem. Så det kan være, at det måske jeg bruger tiden på det, når nu jeg er sådan lige off camera, kan man sige. På at se, om vi kan prøve at gøre det og unlock nogle af de andre sko, der er. Jeg har kun Airbinds indtil videre. Sådan det jo. Men igen, hvis I gerne vil se mere, kan få så skrive ned i kommentarfeltet. Eller hvis I bare vil skrive en lille hilsen, det må skrive ned i kommentarfeltet. Det var rigtig, rigtig hyggeligt at høre det fra jer derude. Det er så fedt. Og som jeg også sagde i forrige video, at som sagt, at jeg bliver nok nødt til at drosle ned på hver antal af videoer, der kommer om ugen. Så indtil videre, så bliver det nok at måske... Ja, som jeg også sagde i tidligere video, en 3 videoer, tror jeg, det bliver sådan noget, der er det. Fordi jeg vil egentlig hellere gerne give jer kvaliteten af videoerne, end jeg vil give jer antallet af videoer. Fordi jeg kan mærke på mig selv, at hvis jeg laver for mange videoer, så bliver det ikke så godt, det indhold, jeg laver. Så føler jeg ikke, at jeg er her. Altså, er her sammen med jer, kan man sige på den her måde. Ikke? Så jeg håber, I bærer over med mig, at jeg drosler lidt ned på antallet af videoer. Det kan være, at det bliver sat op igen på et tidspunkt, hvis jeg har mulighed for det. Fordi det, der også er vigtigt, det tager lidt lang tid at skulle sidde og redigere, fordi det er kun mig selv, der sidder og redigerer. Jeg har ikke andre, der sidder og redigerer for mig. Så bær over mig, det håber jeg gør. Som sagt, I er super cool derude. Det er rigtig, rigtig fedt, at I er med mig hele vejen. Så med de ord, jamen, der kan jeg kun sige, at vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Ses næste video. Fedt!